Jeg hedder Emilie Fik Rabjerg, og jeg er 19 år gammel. Jeg kommer lidt ud fra Vestjylland af, men nu er jeg flyttet ind til København, så det har jeg vendt mig til nu. Og i min fritid, der arbejder jeg inde i Abercrombie som model, og så laver jeg sådan nogle andre små jobs ind imellem. Min stærkeste side, det er, at jeg tilpasser mig rigtig nemt nye omgivelser. Men det, så mener jeg sådan set rundt omkring i hele verden. Jeg har aldrig haft problemer med det før. Jeg fungerer rigtig godt med fremmede mennesker, som jeg aldrig har mødt før, og det er noget, jeg synes, der er rigtig, rigtig dejligt. Det, der gør mig til et godt forbillede for andre, er, at jeg er meget sådan rig på oplevelser. Jeg vil rigtig gerne opleve en masse, og jeg er ikke bange for at prøve nye oplevelser. Men det, så mener jeg blandt andet med at være et år i Island som udvekslingsstudent, det har jeg prøvet. Og det er rigtig, rigtig svært nogle gange, men det, man vinder så meget på det. Man bliver så moden og lærer rigtig meget. Jeg mener, jeg skal vinde Miss World Danmark 2014 og repræsentere Danmark i London, fordi jeg er en lidt anderledes person. Jeg har nogle anderledes sider end det, der måske er blevet set før. Blandt andet, at jeg kommer ud fra landet af, hvor at, man er vant til sådan lidt landbrugsagtigt liv. Og så bor jeg i København nu, så den side har jeg også. Samtidig så har jeg også været i udlandet og har prøvet at se en helt anden kultur. Og ja, det er sådan nogle ting, jeg gerne vil bringe ud.